Erklæret indstillet til Hendes Majestæt Dronningen, er der udskrives valg til Folketinget. Venstre er gået tilbage. Vi har ikke haft et særligt godt valg, men der er et flertal af partier, der synes, at Danmark skal have en ny regering. Jeg har netop præsenteret en Venstre-regering for dronningen. De store strømme af flygtninge og migranter i Europa er nu for alvor nået til Danmark. Integrationsminister Inger Støjberg får alvorlig kritik af Folketingets ombudsmand for de annoncer, hendes ministerium i september indrykket i 4 libanesiske aviser. Det vil jeg da sætte mig ned og tænke over, når jeg nu skal finde ud af, hvad der skal stå i de næste annoncer, jeg tænker, at jeg sætter i. Jeg går af, fordi at sager i min tid i Region Syddanmark skyggede for det virke, jeg har i dag som forsvarsminister. Det er den største udflytning af statslige arbejdspladser nogensinde. 5 års politisk tovtrækkeri sluttede i dag, da Venstre, Dansk Folkeparti og Socialdemokraterne blev enige om et nyt dagpengesystem. Det er en aftale, som resulterer i det stærkeste politi, vi har haft i Danmark i nyere tid. Jamen, jeg stemte nej. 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 Og det skal jo ikke lægge skjul på, at det er selvfølgelig ærger mig. Regeringen har besluttet, at der fra i dag kl. 12 indføres midlertidig grænsekontrol. Lovforslaget er vedtaget. Det betyder blandt andet, at danske myndigheder nu kan tage værdier og penge fra asylansøgere. Derfor har vi ikke længere tillid til minister. I lørdags der modtog jeg en meddelelse fra Eva Kjer Hansen om, at hun ønsker at fratræde som miljø- og fødevareminister. Det er i dag, som er den historiske dag, hvor vi siger nu, hvor Femern går i gang. Vi har lavet en aftale om, at Danmark skal købe 27 F-35 kampfly. Vi har nu lavet en aftale om et gymnasieforlig, hvor vi strammer markant op på fagligheden i gymnasiet. Det er på mange måder en trist morgen at vågne op til, nu hvor vi kender resultatet af den britiske folkeafstemning i går. Ligegyldigt hvor kritisk man måtte være over for, hvordan EU udvikler sig, så har vi behov for hinanden i Europa. 5% point på topskatten. Og det er helt ufravilligt. Fuldstændig. Det er de 5%, vi skal have, og ellers er der ikke nogen venstre-regering. Lige meget, hvordan man ser på det, så er skat desværre i store problemer. EFI-sammenbrud, udbyttetyveri, fejlbehæftede ejendomsvurderinger. Vi har de her 20.109 stillererklæringer, som vi skal have i mål. Og det betyder, at partiet Nye Borgerlige kan optræde på stemmesedlen næste gang, der er folketingsvalg. For en uge siden, da jeg stod på landsmødet i mit eget parti, der var det politiske landskab frosset til. Nu står vi her, solen skinner, og vi har fået en ny trekløverregering. Lars Løkke Rasmussen, hvad er din reaktion på det angreb, vi så i Berlin i går aftes? Sorg og vrede. Jeg synes efterhånden, jeg har besøgt lidt for mange europæiske ambassader i København. Vi har så været i det politiske værksted. Regeringen og de øvrige partier bag aftalen om uddannelsesloftet har ombestemt sig efter store protester. It's great to have the Prime Minister of Denmark. Wonderful man doing a wonderful job. Velkommen til Mette Frederiksen og Christian Thulesen Dahl. De såkaldte kvote. Konger. Miljø- og Fødevareministeriets forvaltning af fiskerikvoterne har været uprofessionel og helt utilstrækkelig. Det er jo en helt usædvanlig situation, vi står i. Det vigtigste for mig er, at vi får en finanslov, og det får vi. Hvornår? Vi er ikke enige, fordi så har vi jo bare lavet en aftale. På nuværende tidspunkt er der ikke lagt noget på bordet foran os, der gør det mere sandsynligt. Jeg ser det som sandsynligt, vi kan nå en aftale på både skat og finanslov. Jeg er utrolig optimistisk. Det sejler. På den baggrund har jeg sammen med Liberal Alliances folketingsgruppe nu besluttet, at Liberal Alliance på fredag stemmer for finansloven. Jeg har ikke nogen relation til kvotekonger i almindelighed, og slet ikke nogen relationer, som er styrende på mit politiske arbejde overhovedet. Det er jo først og fremmest en god aftale, som begge parter kan se sig selv i. Jeg præsenterer 3 nye ministre. Jeg er glad for at være blevet en del af regeringsholdet igen. Nu skal jeg videre. Jeg er mæt, ikke af dage, men af politik. Ved at stå her i dag, så viser vi politikerne, at de ikke kan flytte os eller fjerne os fra gadebilledet. Må ikke på et tidspunkt, at folk lærer, om ikke andet så via pengepunkten, at man nok skal holde loven. Jeg synes, det er noget nær optimal placering til et nyt udrejsecenter. Politikere er blevet til embedsmand, og embedsmand er blevet til politikere. Det er at skabe mest mulig lykke til flest mulige danskere og sørge for, at Danmark kan vedblive med at være et land for danskere med danske værdier og danske normer. Jeg har derfor i går meddelt Hendes Majestæt Dronningen, at der udskrives valg til Folketinget. Jeg ønsker at bruge hele min vilje, mine kompetencer og min erfaring
til fortsat at lede Danmark. Og jeg beder danskerne om genvalg ved folketingsvalget, som afholdes på grundlovsdag den 5. juni 2019.